Jeg har lavet grønne proteiner, fordi det, det er jo måske den vigtigste øh, ting i tiden, at øh, vi er mange flere, som spiser mindre kød og mere grønt. Og hvis man spiser mere grønt og ikke helt så meget kød, så er det vigtigt, at man får nogle proteiner, og at maden mætter på den rigtige måde, og den også føles rigtigt i munden. Og der er ligesom kun én vej til det, det er bælfrugter. Linser, bønner og ærter. Og den gode nyhed er, at de kan blive til alverdens underlige retter. Du kan lave noget, der minder om friteller og farsbrød og øhm, bøffer, hvis du har brug for det. Du kan lave de skønneste supper, som får den der dalagtige tekstur, som rigtig mange folk godt kan lide. Så den gode nyhed er, at det kan smage sindssygt godt, men det er mad, som måske er opskrift, er en lille smule fremmed for nogen, men det er glædeligvis meget, meget nem mad at lave, når man laver mad med bælfrugter.